Det blev 0-0 i Spanien, da Manchester United var på besøg hos Sevilla. Sevilla har jo allerede været i England denne gang i dette års Champions League. Det var med et uafgjort kamp med en målrig, en af slagsen, i Liverpool. De spillede jo også uafgjort med Maribor, og så fik de en ordentlig snitter over i Moskva, da de mødte Spartak. Vi sidder og taler om her, inden vi lige tændte for kameraet. Vi synes faktisk, at også på et-tallet, i hvert fald i et talestund, er meget velbetalt, ca. 71. Ja, det overrasker mig egentlig, at den er oppe i 71. Er det fordi oddsætterne, tror du, at er lidt bange for, at Mourinho han parkerer bussen og siger, okay, vi må ikke tillade nogle scoringer mod os, og så må vi se, hvornår vi kan få puttet en ind? Ja, man parkerer bussen, hvor meget kan du tillade dig? Det bliver hjemme på Old Trafford, det får du sgu på puklen over. Ja. Det kan han er ligeglad, men ej, det tror jeg ikke, det gør. Men jeg synes, det er svært. Jeg synes, at 71 på United overrasker lidt, fordi jeg synes, det er svært at begrunde noget til Sevilla her. Ja. De ligger nummer 5 i Spanien. Men de har tabt på udebane mod Barcelona, Atletico, Real Madrid, Valencia, som besidder de der første fire pladser. Og de har jo ikke bare tabt, de fik hug. Ja, senest havde de også udfald mod Atletico, den der 5-0, ikke? På hjemmebane også har de også tabt til Atletico. Og i gruppespillet, de vinder ikke nogen af udkampene i gruppespillet, de bliver smadret 5-1 hos Spartak Moskva, og vinder ikke engang hos Maribor, hvor de spiller 1-1. Jeg synes ikke, vi har set noget som helst fra dem, der kan indikere, at de er stærke nok til at tage til Old Trafford, der normalt er en rimelig fæstning. Ikke mindst under Mourinho. Ja. Et-tal. Jeg hopper med på det der et-tal. Jeg synes også, det er rigtig, rigtig velbetalt. Så hvis man ser det her klip i god tid, kan det godt være, at det også ændres lidt, for vi er optaget. Men, men hop ind hurtigst muligt, så længe oddset ikke falder alt for land. United vinder, og dermed altså også kommer videre.